Kære Charlotte, min kære hustru, jeg har glædet mig rigtig meget til at sige hustru. For 8 år siden, der mødte vi hinanden. Og fra første færd, jeg så dig, det blev vanvittigt på et styre. Og det er stadigvæk uformindsket styre. Som du ved, så friede jeg 4. november, og fra 4. november til i dag har tiden simpelthen stået stille, fordi jeg vil bare gerne giftes med dig. Med det i mente, så vil jeg sige, at den sidste uge, hvor vi har lavet sådan lidt småting, vi sidder i, der er til at gå utroligt stærkt. Lotte starter ud med sådan en kilometerlang to-do-liste, og så hver dag, så stod vi tidligt op og lavede en uge. Og så om aftenen tidligt, så vi blev 13, så tjekkede vi af, hvor langt vi nåede, og så var der kommet endnu flere punkter på. Så flere dage trækker jeg ved så ikke, om du på dagen nåede alle veje. Men det med sedler er også, når du går ud og handle som hverdag, så skriver det, hvad vi skal have på en seddel, venstre side og højre side. Og så ved hånden, som varen kommer op i kurven, eller vognen, så skriver du sådan navnet på varen over. Det smager godt til hende. Jeg kan holde øje med, når den der seddel er helt slasket, så nærmer vi os sådan. Vi kan så ikke tjekke, hvad vi har købt, fordi sedlen er jo blæst. Som jeg tit har sagt, så vil jeg ikke flytte for Køge. Det nævnte præsten også. Jeg synes, Køge er en skøn by og smuk by, og jeg har levet der indtil videre for nogle år siden. Liv der. Og jeg skulle heller ikke giftes. Det var ligesom ikke noget for mig. Og jeg har også tidligere haft et hus med trafikeret vej. Det skulle jeg heller ikke. Igen. Nu står jeg her i Rødovre, gift med dig, tæt på en trafikeret vej. Så jeg vil sige, at man skal aldrig sige aldrig. Og vil stå fast på det. Og jeg vil sige, at når kærligheden slår ned, så skal man slå til. I med fuld styrke. Det er, hvad jeg kan komme på. Og alt sammen, det har jeg sagt med kærlighed til dig, min skat. Jeg elsker dig sindssygt meget. Og jeg er så glad for, at vi er her for Ylum nu. Så jeg synes, kan vi rejse så? Ja. Lille Charlotte. Nej. Skal vi ikke? Siger jeg. Skal du? Charlotte. Charlotte? Længe leve. Så er det lange. Wow!